Andersen og jeg planlagde den perfekte juleaften. Hvad ønsker du dig? Vi skal have frikadeller, kleiner, sylte, rødkål, skinke og chokoladepudding. Vi skulle have en masse julegaver. Sådan en har jeg altid ønsket mig. Og der skulle komme en helt masse sne. Juppi! Nej, nu må det være nok. Men som så vanligt gik det ikke som planlagt. En gang til! Jeg kan ikke støtte på den fod. Min kære ven var kommet til skade. Vi har ikke bagt nogen peberkager, og har ikke noget som helst lækkert at spise. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Baseret på den populære børnebogserie. Wow, hvor fint. Sådan her vil jeg også have det juleaften, når stakkels Pedersen ikke kan gøre noget. Må jeg fikse det? Jeg må redde vores juleaften. Ja. Habbo, jeg har brug for hjælp. Gustavsen skal gå hjem til Pedersen. Omgående. Habbo, giv pote. Pedersen og Findus er tilbage. Ja. På den bedste årstid af alle. Ja! Hjælp mig! Hurra! Hurra! Det her bliver den bedste juleaften, vi nogensinde har haft. Pedersen og Findus, den bedste jul nogensinde. Hvad har ræven ønsket sig i år? En masse lækker julemad, selvfølgelig. Ja, min julemad får han i hvert fald ikke. Et juleeventyr for hele familien. Kommer her i biografen.